LS2 Stream 2. Den racer storebror til Rapid 2, så den har samme sikkerhedsgodkendelse selvfølgelig. Den her har så indbygget solbrille. Den er også forberedt til pinlock, og man kan få gejlervisir til den også. Ventilation foran. Visirlås. Ventilation i toppen. Spoiler bagpå. Der er passiv, det vil sige, den kan ikke åbnes eller den kan ikke lukkes. Den kører bare hele tiden. Quick release til hagespænde. Aktuator til solbrille. Gå tilbage, så er de nede. Gå frem, så suser de op igen. Lidt mere premium liner, end man ser i Rapid'en, men også med vindstøjsisolering her. Desuden er den her hjelm udstyret med emergency cheek pads, så skulle uheld være ude, og man snubler sig en tur, så kan de her kindpuder fjernes ved at bare hive i fingerlygten her. Det gør det nemt for redningspersonel, ambulancefolk, hvem end der kommer ind til undsætning, og fjerne de her uden at skal til at vride og hive hjelmen, det vil sige, at man belaster ikke nakken. Her ved hagestroppen, inde bag kindpuden, der kan man se, at der er en fordybning. Det er forberedelse til intercom-højtalere, så der er plads til dem, uden at de skarver på ørerne og så videre. Overall, de samme klassiske LS2-lyder, bare i en mere sporty indpakning. Man kan selvfølgelig tilkøbe et andet visir til sin hjelm, hvis man har lyst til det. Tiger-grafikken har vi stående her. Super fed hævet. Den har vi udstyret med et radiumblå, og hvis du har lyst til at gøre noget lignende, så viser vi nu, hvordan man tager visiret af og på igen. Læg tryk på herinde, træk ned, hjælp op, sammen med den anden side, tryk ind på midten, hjælp op, og så kommer det af. Når det så skal på igen, skal de her tapper ind på midten passe. Nu vipper jeg hjelmen, så jeg kan se. Træk ned, hjælp den ind i det øverste hak, sammen med den anden side, læg tryk på, hjælp den ind i det øverste hak, og så skal den lige ned, så kører den i, og så er du færdig. Så fik vi kigget nærmere på LS2 Stream 2. Husk, hvis du har spørgsmål eller brug for hjælp til at finde din næste hjelm inde hos os, så sidder vores kundeservice klar til at hjælpe, ligesom altid. Tag fat i os, så hjælper vi gerne. Tak fordi I så med.